Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Igor Stungdal. Her er vi i F4-toget 2014'eren. Med grønne dør. Og I F4-toget med grønne dør 21.14. Husk at smide den video double like, eller så ses vi bare i næste video. Her fra Fredericia Banegård året 2020. Husk at smide videoen et double like.